Jamen, eventyr. Hvis jeg fik valget, så vil jeg hellere gerne være en sort mand, end jeg vil være en lille ham. Oh! Du skal lade være med at smække med dørene. Så, se, man gør det gently. Så, du skal ikke tage billeder, det er ikke en crime scene, det her. Bare fordi jeg er sort. Ja, nu skal du bare se her. Det her, det er sådan et fint hus. Du skal forresten huske at lade være med at smække med dørene næste gang, når vi går ind. Okay. Det kan de ikke holde til, de går i stykker i længden. Nu skal du se her, den her dør her, den har jeg låst, fordi der er et monster inde bagved. Det skal du ikke tage dig ind. Og herovre bagved, den dør, den har jeg ladt stå åben, fordi at det er køkkenet. Og hvis du nu skulle gå hen og blive sulten, så har vi... Nej, kokken der, du skal ikke tage dig den døde mand derovre. Det, du kan altid få dig en ny kok. Han bevæger sig. Åh, ja, det er, du ved, han, altså, nogle gange så kan det være, at de, hvad hedder det, efter de døde, så kan det være, at nerverne de stadigvæk virker, eller sådan et eller andet stil. Sofaen her, den tager jeg med mig, når det er, du engang flytter ind. Samt de her ting herover, du skal ikke tage billeder af, det er ikke en crime scene, bare fordi jeg er sort. Ham der, ham skal du, det er din nye kok, ham skal du ikke tage dig af, altså, han er rigtig, rigtig god til at lave mad. Nu skal du bare komme med her, du skal bare lade ham være. Han gør sit arbejde. Okay. Han vil bare gerne give dig kram, men det skal du ikke lige helt bryde om. Nej, okay. Huset her, det er meget hjemsøgt, men det stod ikke noget om inde på internettet. Nej, det er fint. Jamen, det er bare lige, du er klar over det. Jeg tænker, at det er jo en god måde så lige at forklare det på, inden at du køber huset, selvfølgelig. Yes. Godt nok. Du kan prøve at komme med ned her, den her meget skræmmende gang her. Der har vi en kaktus, som jeg har passet rimelig godt på hele mit liv, stort set. Det ligner en pik. Det er det også. Og forresten hernede, hvis du føler for, at det bliver for mørkt udenfor, så kan du bare købe nogle lyslægningsgardiner. Okay, hvem er det her på billedet? Det er min søn, tror jeg. Jeg tror, vi skal noget med kokken herinde. Skal vi det? Det kan, være, det kan være, du skal kramme ham. Ja, okay. Jamen, hej, lille kok. Det må du lige prøve. Det ser ud til, at han slår dig. Jamen, det han er glad for at se mig. Ja, okay. Vi tager lige igennem ventilationen her. Jeg tror lige, jeg tager noget healing noget med dig. Nej, det behøver du ikke. Vi tager bare igennem ventilationen her. Det ser ud til, den gør vi med. Jamen, det er helt i orden. Okay, det gør den så ikke alligevel. Altså, den kommer. Der er, hvad hedder det, døde mennesker, der falder fra loftet sådan i ny og næ. Det ved jeg ikke, om du sådan kender til. Ja, det kender jeg. Men det her herude, det er fryseren. Ja. Er du med? Jeg skal lige have. Det her, det fryseren, det er kokkens private område. Der må vi faktisk ikke være. Det er nok derfor, at han var meget sur. Nå, okay. Skal du nok se. Men hvis vi lige går herop på lagerloftet. Ja. Det er, du ved, hvis han nu går død for ingredienser eller krydder i og salt og peber osv. Så plejer han at søge herop. Hej igen. Nå jo, han er kommet op. Han er lidt efter noget ketchup. Det er derfor, han er lidt blodrød. Så hvis du bare følger med her. Ja. Så har han også en spand her, han skider i. Okay. Der ligger han så. Ja, det gør han. Også. Så hvis du bare følger med hernede, så kommer vi ned til kloakken. Yes. Det larmer lidt. Ja, det gør det nede i kloakken. Du ved, alle de der rotter og så videre, så er det lorte, som der bare svømmer rundt i kloaksystemet. Ja, lige præcis. Ja, nemlig. Jeg har faktisk aldrig nogensinde været i den her del her huset før, så hvis jeg virker til ikke at vide, hvad jeg laver, så skal du ikke være bekymret. Okay. Godt nok, så har vi også fået det på plads. Og der er et eller andet klamt her. Jamen, den der, den skal du ikke tage dig af. Det er hans kæledyr. Jeg klarer mig. Okay. Godt nok, det her, det er så gaskammeret. Ja, det så ud til, at han blev kvælt. Ah, nej. Hvem er det her så? Det er, hvad hedder det, de mennesker, som der står for gasning. Du ved, de der læger, som der trykker på knapperne, sådan, så der kommer gas ind i rummet ved siden af. Jeg kom til at smække med døren. Ja, det var godt. Nej, det skal du lige huske. Nogle af dørene, de er sådan meget lette, og så hvis du hiver alt for hårdt, så kommer du til at smække dem. Det var nok også den fejl, du kom til at lave lige ved starten. Men det hænger vi ikke med os hat i, vi skal bare videre. Ja, det her, det er så et kontor. Ja. Hvor det vel være. Ja, okay. Der er et lille kæledyr. Ja, dem har han mange af. Altså, herinde på hans kontor med, hvor han er racist, som der står R-I-S-I-S-T, racist. Og du er sikker på, at du stadigvæk gerne vil have huset? Ja, det ser fint nok ud. Ja, okay, godt nok. Jeg kan lige vise dig de sidste små detaljer her. Der er selvfølgelig nogle fejl i ny og næ med nogle hvad hedder det, vægge, der lige skal repareres, og nogle lofte, der skal males og sådan lidt. Ja. Men det håber jeg da, at din pengepunkt den rækker til jer. Altså, det kan enhver skulle da købe. Der var nogle her, der løb. Ja, nogle af lamperne, de er også meget ustabile. Det er sådan nogle lamper, der blev købt i 2014, så de holder ikke så godt. Godt nok. Det er så ikke ud, som han var særlig glad. Det her, det er baghaven til huset. Mm-hmm. Og så det vi kommer over til nu her, det er redskabsskuret. Hvad er der sket her? Nå, det er kokken, som prøvede på at eksperimentere lidt, fordi han skærer jo dyr over, og så skulle han se, hvordan dyret selv følte. Du ved, han var for Greenpeace sammen her. Okay. Så det er derfor. Okay. Jo, forresten, det her rum, vi går ned i lige nu, det er
torturkammer. Ja. Det tænker jeg på, at du godt kunne få brug for, så derfor har vi fået det installeret for nylig. Her for godt og vel en uge siden blev det faktisk åbnet. Ja. Så jeg tænkte på, at det var noget, du godt kunne bruge. Jeg ved ikke, du kan altid få det renoveret med jorden, hvis du ikke er tilfreds med det, men ja. Det styrer du selv. Skal du se, hvis vi går ovenpå her, så nu her, der går vi, det er det her sted her, jeg kalder for opgangen. Ja, okay. Det ser jeg nødvendigt. Yes, og der er en sodavand, jeg har installeret en sodavandsmaskine sådan forholdsvis mange steder, fordi at alle kan lide sodavand. Er det ikke iste? Jo, det er det faktisk. Det har vi næsten lige fået det installeret med. Før der var det sodavand, men så sagde jeg sådan, hey... Iste, det er bedre. Ja, præcis. Så vi har fået det nye installeret med iste. Det kostede så bare lige et par penge ekstra. Ja. Men hvad fanden er det der? Iste, det er jo... Det kan altid bruges. Jeg skulle lige til at sige, jeg håber i hvert fald, du kan lide iste. Det kan jeg. Det er godt. Og herinde der... Det er så her, hvor alle kokkene, de vælger at... Du ved, det er jo en form for arbejde for dem, så... Ja. Ja, så derfor... Placerer de deres biler herinde, og så kan de jo komme til at få arbejde på den måde. Ja, lige præcis. Men er du interesseret i at købe huset, eller skal jeg bare... Skal vi sige, at det var no deal? Jamen, jeg tror faktisk, at ananas... Ved du hvad? Skal vi ikke sige mango? Okay. Godt nok. Ja. Godt nok, vi har en aftale mango. Ja, hvad... Ja, prisen det er så mango, eller hvad? Ja, prisen det er mango. Du skal bare give mig en mango. Okay, skide godt. Godt nok, det er sgu i orden. Tak for det. Yes, det var så lidt. Se jer. Hej.